Det kan vi godt gøre bedre, det der. Kan vi ikke det, Eske? Jeg tænker, når det er jo lidt skaldet af. Det må lige få en redoing. Ja, det er noget lort. Eske, du er graffiti-maler. Mm-hmm. Du maler kommerciel graffiti, jamen, som er det lovlige. Hvad man skal sige på tv, det gør jeg. Det, ja, ja, det gør jeg. Bro, vi skal have dig noget ordentligt tøj, og ja, så skal du altså i gang med at grunde den her. Lad os få grundet noget svin. Alright, man plejer lige at dyppe den, og så sjovt nok lige ryste den lidt af, som man siger. Lynhurtige ting, det er bare fordi, mit første møde med graffiti, ja, det er ligesom bare på togbanerne. Ja, ja, præcis. Og med tog, der var skrevet en mulig tags, og også nogle af de her store fede ting. Men så lærte jeg, at det også var sådan, altså, at der også var nogle bander, der ligesom kørte det, for ligesom at afmærke deres territorie. Man bruger ikke ordet bander, man bruger mere ordet sådan crews. Altså, ja, hvad er det for et crew, man er i? Så er der nogen, som hedder Moa, som står for Monsters of Art. Det er dem, jeg tænker på. Ja, jamen, præcis, men de er også nogle af de største i Europa. Altså, hvad er det sådan, man får test, hvis man melder deres ting over? Ej, du bliver ikke banket af nogen på grund af det her. Og det er så fucking fedt ved at male noget udenfor og male noget her, hvor man sådan... Nu drøber du for eksempel på gulvet, men det er fucking fint her. Men sådan, du behøver ikke dyppe den hver gang. Det er rock and roll, gør hvad fuck der passer dig. Ej, ikke sådan der. Ej, ikke sådan der. Hey, hey, slap af, kom her. Når jeg siger graffiti, hvad tænker altså, du så? Når jeg tænker graffiti, ikke? Jeg tænker bare sådan en rebels kunstform. Samtidig med, at det også er sådan lidt noget... En form for sådan en urban pick-mål, ikke? Ja. Tænk over, hvem det er, der gør det. Mm. Altså, det er sådan ham, der har malet graffiti tilbage i folkeren. Ja, ja. Han var, og bøllen. Altså, han var, eller måske bare mere, han var sådan en... Han gad ikke rigtig reglerne og endte med at tage en masse stoffer og sådan noget, ikke? Altså... Der er da en kæmpe tiltrækning for drengen, fordi det netop er sådan her... Okay, nu... Du, hvad med det derovre? Nå. Du er da slet ikke done. Du mangler tre plader endnu. Du ligner lidt mere en kommunalarbejder nu, end du ligner. Nej, men prøv at det, men det er da meget mere drengeagtigt at komme ud. Og jeg tror, det handler om, at som du selv siger, at alle er jo kreative eller kunstneriske på deres eget niveau. Jeg tror, at alle har en eller anden form for, at jeg har brug for at komme ud med et eller andet. Ja. Og så tror jeg, der er mange drenge, der netop er sådan her, oh shit, fuck de her spraydoser, fuck hvor nice. Jeg kan male noget kæmpestort på 5 minutter, og det får jeg et kæmpe kick ud af. Alle får lov at se mig. Det er sådan en form for... Jamen, graffiti er jo den sidste egosport. Ja, opmærksomhedskrævende egosport. Det er godt nok noget wet shit, det her. Nu vil jeg gerne sætte dig i gang med lige at lave nogle streger. Okay. Så vælg en farve, du synes, der er nice. Perfekt. Og så er det sådan noget med at prøve at få nogle forskellige tykkelser på det. Og så prøv at lave det tyndere. Hvordan gør du dem så tynde der? Det er meget sådan noget med at trykke. Lidt eller hvad? Lidt. Lidt med en tæt på? Ja, og så skal du bevæge den lidt hurtigere. Bare afslutte din sætning af. Ja, præcis. Er det nogen idéer? Lidt med tæt på. Er det sådan her? Sådan her? Kender du udtrykket TTP? Nej. Time to penis. Det er, når man får noget mellem hænderne, der på en eller anden måde kan tegne. Jamen, hvor hurtigt det går, før man tegner en pik. Jamen altså. Hvor mange pikke har du tegnet på væg i din karriere? Jeg havde jo vitterligt et tag i en årgang, hvor jeg bare skrev pik. Fordi jeg var sådan her, min pik står sgu da alle mulige steder, men så har jeg allerede fame i forvejen. Hallo? Perfekt. Laver sådan en... Men okay, fedt. Ja. Nu har du nogle streger. Det er ærligt, det er så lag. Men du skal få noget tag i dag. Okay. Og tag er altid sådan noget, så har du et eller andet dumt kaldenavn, du er blevet kaldt i på efterskolen, eller... Nej, det bliver ikke mit Warzone gamer tag. Skovl, det er fandme et noob tag. Ja. Altså, det må jeg sgu sige. Vi dropper skovl. Dit S er meget fedt. Det ligner næsten det der The Cool S. Åh ja. De der stregerne. Nå, det der! Det er ej, fuck det. Ham der med, at der er malet graffiti, han lavede det der hele tiden. Ah, grimt. Og ja, ny lektion. Når man laver ting, så er det altid altså do or don't-agtigt. Altså ja, sådan, hvis man må ikke tage en streg, stoppe lidt og køre den videre. Man må ikke slæbe stregen, som den hedder, så den bliver sådan her-agtigt. Du kan gøre det i én, altså hvis du gør noget. Humus. Er det fedt, at du har... ja, to M og to uger. Ja, nej, præcis. Men så kan du skrive hums i stedet for. Nej, eller shum. Ja, shum. Shum, det betyder at have hvidløg på hebraisk. Fedt. Det er seje bogstav. Jeg skal nu også selv nævne det lidt tidligere, men på vej over talte vi meget om det der med, at ting, der er store, ja, er bare, altså by default, fede. Fedt. Det er jo nice, fordi at det bliver en fysisk manifestation, tror jeg. Ja. Så der er et eller andet med, at sådan, man gør sig lidt større. Altså sådan, ja, lidt en protest mod meningsløsheden. Helt sikkert. Altså, det der, det synes jeg faktisk er godt. Det er fandme i orden. Det er langt over, hvad jeg havde regnet fra dig i dag. Så det, nå, er det godt. Ja. Men man skal ikke give dig for meget ros for tidligt. Det har jeg fundet ud af med elever. Nå. Altså, du er et crew. Hvordan fandt I hinanden? Det er nogen, jeg mødte, da jeg var 15, tror jeg. Så vi har malet sammen. Altså sådan altid faktisk. Så det er jo bare nice at have nogen at male med. Når man laver noget i fællesskab sammen, tager nogle billeder, drikker noget kaffe eller en øl og tager hjem igen. Altså sådan, det er ligesom for mig at tage hen og spille FIFA med drengene, at vi ligesom tager ud og maler. Det her, det er altså fuldstændig lovligt. Det er ja, fair game at tegne på den her væg. Men der er også nogen, som laver en masse ulovlig graffiti. Altså der er klart et skel mellem folk,
der maler sådan kun ulovligt, nogen der maler kun lovligt. Ja. Men der er nogen, der ligesom mener, at de gamle hoveder, som at graffiti, det er kun, altså det er kun graffiti, når det er ulovligt. Fordi ja, det er sådan, det startede i måske lidt med hardcore kultur, der for eksempel er i København. Der er klart flere ulovlige graffitimalere i København, og gamet der er meget bedre og meget federe. Simpelthen fordi der er flere, der gør det. Ja. Altså, gamet er ikke så stort i Aarhus, man kender stort set alle, og så er det lidt sådan, nå ja, vi er tød. Ses alligevel på mandag. Ja, ja. Altså. Ja. Nu har du ligesom lavet tag. Ja. Nu skal vi lave et throw-up til dig. Ja. Og et throw-up, det er bogstaver, som er sådan pustet op, som om de var sådan balloner. Det er meget sådan noget standard graffiti, man ser rundt omkring. At det er sådan noget. Det er simpelthen løber hen og laver på et S-tog. Fuldstændig. Men så kører man ligesom fra side til side. Du kommer lidt ud over linjerne, kammerat. Og det er fint, fordi det er en del af udtrykket. Lidt tættere på. Det finder du ud af. Prøv dig frem. Ja, hvad gør du så? Her. Her. Du, det, ja. Jeg siger det ikke. Skide godt. Var det rigtigt? Hallo, fandme i orden, mand. Så har du sgu da lært et eller andet i dag. Okay. Der kommer til at være så mange haters på nettet af den gamle skole på det her, men det bliver så grineren. Du skal være lagt en white line på. Og white line er det, der ligesom får det til sådan at poppe. Altså sådan noget der? Ja. Ja. Sådan der. Er det bedre? Ja, sådan laver en, der kører den der vej ned. Det er fedt. Nej, det er det ikke. Men hallo, første throw-up. Ja, ja. Og så skal du, som det sidste, så tagger man den lige. Fedt. Det, og det skal du have et billede af med din telefon. Det er mega vigtigt bare at køre billeder af alt det, man laver i starten. Du ved, bare billeder, billeder, billeder. Sygt, mand. Mm. Man kan se en udviklingskurve, ikke? Du er rigtig god med rullen. Rigtig god med rullen, ja. Ja, tak. Vi skal lave vores crew-navn. Ja. Kæmpe stort. Vi har 5 minutter. Vi skal bare, du ved, jeg sætter en timer. Det skal bare gå stærkt. Ja. Og så fordi at du skal ligesom fylde så meget ud på én gang, så får du de her to. To på én gang? Lige to på én gang, lige præcis. Så nu er jeg klar. Du er klar. Jeg starter med at strege bogstaver op. Du fylder ud. Du får nogle sorte dåser i hånden. Begynder at lave outline. Bagefter vi laver skygge. Og så sætter vi vores tags, og så fucking løber vi. Okay. Klar? 3, 2, 1. Så er det ligesom dig, der skal i gang. Ah! Hvad skal jeg nu? Du tager en sort, og så laver du outline. Nu? Ja, bare følg den her lige præcis. Den er god, den her. Fylder du skyggen ud? Så skyld, med sort? Ud. Yes, med sort. Nå, vi har travlt. Ja, tak. Det skal altså gå hurtigere, det der. Altså, jeg er allerede ret stolt. Men du mangler noget i fælden her. Det er så lidt for sent nu. Er det det? Ja. Pæs! Skal jeg også lave noget her? Skal du skrive dit tag med den gule? Hey, det var fucking sjovt at lave. Fedt. Det er jo et eller andet sted en ret drenget ting, men altså det der med at tage ud og udfolde sig kreativt sammen, det skal folk, det skal alle jo bare gøre. Ja, præcis. Det er fedt at lave fællesskab med nogen. Altså det er jo bare, det er en anden måde at netop at spille FIFA på, eller en anden måde at gå til fodbold, eller whatever. Men at man ligesom laver det sammen og udfolder sig kreativt samtidig. Og man ikke bliver bedømt på det, men er det noget, man rent faktisk bare gør, fordi man har lyst til det. Det var mega fedt, mand. Tak for i dag. Tak for i dag. Det er svært, det kan gøre. Det er det simpelthen bare.